I idrætsklasserne, der har vi to morgentræningspas, som er tekniske og positionsbestemte i U14 og U15 og U16, som træner sammen, så de kan lære af hinanden. Så har de en aldersrelateret træning om mandagen, som er lidt mere fysisk og til at teste i blandt andet også. Hvis du gerne vil i idrætsklasserne som fodboldspiller, så hvis man er i tvivl, så kan man komme til informationsmødet den 22. november på Sønder Hotting Skole. Man kan også ringe til mig og få information om, hvad det er for noget. Og så er det altid en rigtig god idé at tage fat i nogen, man kender, der går i klasserne i forvejen. Talentudviklingen generelt har i Sønderjysk rigtig stor prioritet, og vi vil rigtig gerne se, at de lokale spillere på holdet her fra omegnen. Vi har blandt andet også en Mikkel Hedegaard, som har gået i idrætsklasserne, som nu er i Superliga-truppen, og det glæder os alle sammen.